altså. Ja, og så ud igen med den. Se, ja. Bare fordi skal vi gøre det, så ser vi nyt fra en børneopsparing. Ja, det tror jeg. Hør mig puste. Er du glad for kassen? Ja, så skal den lige ind under bordet igen. Hvad var det der i det? Var det der træs? Det er tungt. Det var det sjovt. Det der træsæt der. Det var jo. Jamen, jeg blev sørge godt, du fik det. Skidt kram. Nej, altså. Det er da utroligt. Ja, det er en god kasse. Men hvad var der i? Trætog. Den er kran. Bulldozeren der. Ja, Gravkoen. Den op på den der vokse. ja. Ja. Nå, nu er den i garage. Hør mig puster. Og ud igen. Op på bordet. Sådan. Så kører vi lidt frem og tilbage. I garagen igen. Nej, altså. Der kunne vi godt have sparet nogle penge. Ja, det skal jeg love for. Næste år, så siger jeg, Kasper, morfar, det var en mærkelig noget. Det var jeg så glad for sidste år. Se, ind. Sådan, og ud igen.